I dag er vi taget over i KKIC, hvor Aktiv Coop har arrangeret et foredrag med Lars Simonsen, som er kajakroer blandt andet. Og det har været en lang og spændende aften, Lars, hvor du har fortalt om din rejse med kajak med hele familien fra København til Istanbul. Ja. Hvordan får man sådan en idé? Jeg var jo heldig at miste mit arbejde, og, eller heldig kan man også kalde det, og miste mit arbejde og hus på samme tid. Jeg drev en campingplads, og så stod jeg der og havde ingenting. Og så skulle jeg finde på noget nyt at lave. Og så tænkte jeg, jamen, så skal vi gøre et eller andet skørt. Og det blev så til en kajaktur. Jeg kunne se, at publikum i dag, de sad og hoppede i stolen, da de hørte, at du ikke vidste noget om at sejle, da du gik i gang med den her tur. Nej, altså man kan jo lære meget undervejs. Jeg har det sådan lidt, at nogle ting må godt være en udfordring. Og jeg havde styr på det her med at bo i telt, jeg havde styr på det her med at rejse, for det havde vi gjort før med familie, styr på at bo, så lejeliv og alle de her ting, det var da okay, men transportmidlet var noget andet, og ja, det måtte jeg så lære undervejs, og min kone også jo. Ja, for I sejlede jo hver jeres, ja, hvad kalder man sådan en, er det en kajak, kalder man den kajak, det I var i? Det firma, som sælger dem, Hobie, de kalder det en kajak. Ja. Men det er en fusion mellem en kajak og deres hobbykat. Man kan ikke rigtig kalde det en kajak, men man heller ikke rigtig kalde det en sejlbåd. Så det er sådan lidt et gråt ting, man ikke rigtig kan definere. Den ligner sådan en mini-katamaran. Det er nemlig korrekt. Ja. Så den har jo, altså midterskroget er en kajak. Hvis man striber alt fra, så er det en kajak. Og så kan man lægge nogle outrigger til, og så har man noget mere stabilitet, og så kan man sætte et sejl, og så kan vi lige pludselig sejle også. Men den er ikke ret stor? Den er ikke mere end 5,5 meter så den i længden, og så 2,5 meter i bredden. Så den er jo en meget lille ting. Ja. Ja. Uden kabine. Ja. Ja. Men I skulle jo have nogle penge at starte ud med. Hvor fik I dem fra? Vi har været rigtig gode til at spare sammen, og vi er ikke særlig gode til at bruge penge. Vi drev et vandrehjem i 2 år, hvor vi arbejdede hele tiden og kunne ikke bruge nogen penge. Og så drev vi den her campingplads i 7 år, hvor vi også stadig kunne lægge penge til side. Så det har hele tiden, altid hele vores liv, har vi haft vi vil hellere opleve end at bruge penge. Vi vil hellere bruge vores penge på gode oplevelser. Ja. Og den var din kone lige med på? Det var hun heldigvis. Ja. Hun sagde ja med det samme. Hun var faktisk en af de første, jeg kunne overbevise om, at det her det var en god idé. Der er jeg heldig, at hun bare hopper på sådan en. Jeg sad i hvert fald og tænkte, hvad ville jeg kunne holde til det som kvinde, det her? For hun sad jo på sin egen båd med et barn. Korrekt. Og hun lyder til at kunne klare det samme, som du kunne. Men helt klart. Altså, hun har jo gået igennem akkurat det samme, som jeg har. Altså, hun er jo 10 gange sejere, end jeg er, kan man sige. Fordi jeg havde måske meget mere erfaring, end hun havde. Jeg havde måske også noget mere styrke. Så hun springer lige ud i det, og så gjorde hun det selv. Altså, rigtig, rigtig flot. Der var også en anden situation, hvor jeg hoppede i stolen der. Det var da du fortalte, at du skulle ind og finde en app, for at finde ud af, hvordan man manøvrerer rundt om andre skibe. Ja, altså vi havde jo ikke særlig meget erfaring. Vi fik kajakkerne 2 uger, før vi skulle afsted. Og det vil sige, det gjorde, at vi kun kunne være på vandet 3-4 gange. Og så havde vi jo kun den lille smule erfaring, og havde aldrig været på et sejlskib før. Så det her med at navigere i forhold til vindretning og sådan noget på vandet, det havde vi ingen idé om. Og så det skulle vi så lige finde ud af. Ja, det lyder helt vildt. Og så lige pludselig, så er der bare skibe over det hele. Og hvad vidste jeg omkring sejlads og navigation? Ingenting. Så da jeg ser det her, så tænker jeg, hold da op, hvordan kommer vi igennem det? Hvem skal vige for hvem? Og så videre. Og så er det jo godt, man har internettet. Så jeg googlede lige en app, og så fandt jeg frem til, at vindretning derfra, vind i sejlene der, så skal vi den vej rundt om, eller den vej rundt om. Så på den måde, så kunne jeg bruge den her app. Du har fortalt, at du havde knæk i ryggen, og du har også fortalt om lidt sygdom. Strandene om vinteren i Italien, eller i hele Middelhavet, er meget korte om vinteren. De bliver ligesom vasket korte, så der er ikke så meget strand. Og så er der sådan nogle gange op til 1 meter forhøjning lige i starten af stranden. Så det er rigtig svært at komme i land.
Og her var heller ikke så nemt, men jeg var godt brugt allerede i løbet af de foregående dage for at løfte kajakken i land. Så da jeg står der og trækker alt, hvad jeg kan for at få den her fender ind under, så giver det et ordentligt smæk i min ryg, og jeg falder simpelthen ned og kan ikke stå på mine ben. Og ligger nede i vandkanten. Kajakken, den kører frem og tilbage, og lige hvor hun løber hen, far, hvad er der galt, Og jeg ligger bare der og kan ingenting. Det gør bare mega ondt, hver gang kajakken ryger ud igen. Har I ikke været ud for nogen farlige situationer, sådan rigtig farlige? Nej, altså vi har altid følt os rimelig sikre i det, vi er to. Og vi kunne alle fire kunne være på én kajakbåd. Ja. Så vi på den måde, så havde vi en stor sikkerhed. Vi var også tæt på kysten. Ja. Men man kan sige, at dengang, hvor den ene kajak var ved at drukne, var måske rimelig spændende. Vi havde nogle situationer, hvor vi var tæt, altså, ja. Vi var ikke tæt på at være i nød eller noget, ja. Men vi var på, altså, og vi koncentrerede os 100%. Og der var ikke, børnene vidste godt, at det her det galt. Og hver en lille ting blev jo kigget på og justeret. Og der var børnene faktisk også rigtig gode til at være med, når det virkelig galt. Det er jo verdens største og mest trafikerede kanal. Det er ikke verdens største måske, men det er verdens mest trafikerede kanal. Der er mere trafik i Kielerkanalen, end der er i Panama og Suezkanalen tilsammen. Så der er en hel masse store containerskibe, man skal passe på. Udover at vi skulle passe på dem, så fik vi selvfølgelig igen vinden lige i ansigtet, så vi blev nødt til at krydse os frem. Så vi kunne ikke bare ligge ude i siden og komme stille og roligt fremad. Det gjorde så, at folk opdagede os og begyndte at råbe af os. Det var ikke så godt. Her er en lille anden ting, som vi skulle begynde at vende os til. Hvis I lægger mærke til Liva, bag ved Livas ansigt her, der er en lille fordybning i vandet. Kan I se det? At det går en lille smule ned. Det er måske svært at se, men der er i hvert fald en lavning her i vandet. Og det er, hvor det er rigtig smalt, og hvis vi passerede skibene lige der, hvor der var rigtig smalt, så sugede de så meget vand ind i motorerne, at det forsvandt over for os af. Så vi gik faktisk ned i en dal, og så stod vi stille, så kom vi ingen vegne. Selvom vi arbejdede som sindssyge med vores fødder for at komme fremad, så stod vi helt stille. Så kunne vi bare se det her store skib, der passerede stille og roligt forbi os, og når bølgen så kom bagfra, så skubbede den os videre. Det skulle man lige vende sig til. Heldigvis blev vi ikke suget over imod, men vi fortsatte dernedad, men folk råbte af os fra alle de store skibe. Og til sidst er der en kaptajn fra en færge, der går på kryds, som kommer ud med hans mikrofon, og så siger han, I skal ind til siden, politiet kommer. Og børnene var med hele tiden. Det var ikke sådan, at de blev tosset i hovedet og sagde, nu vil vi hjem. Nej, fordi de har jo... hjem var jo der, hvor vi hjem. Var. Der er ikke noget hjem. Præcis, der var jo ikke noget hjem. Ja. Og de er vant til at rejse, og vi, så der, hvor mor og far var, det var også hjem. Ja. Så der var ikke, de klagede ikke på den måde, men de sværeste øjeblik var faktisk, når vi havde været 10 dage et sted. Måske boede i et luksushotel, som vi havde fået stillet til rådighed. Ja. Og så skulle ud på kirken igen, til at bo i telt igen, og ikke have fjernsyn og alle de der andre ting. Det var faktisk noget af det sværeste. Vi får en rundvisning i det 4.000 kvadratmeter store, kun 6 måneder gammel jagtklub. Der er faktisk to folk, der trækker vores kajakker i land, og da vi sådan kan stige af. Så da vi er færdige med den her rundtur i en times tid, så bliver vi taget med ude foran jagtklubben. Der bliver vi sat ind i en limousine, kørt op af bakken, indlogeret i en junior suite i et luksushotel på jagtklubbens regning med udsigt ud over Monaco. Vi var kongerne af Monaco den dag. Kan I forestille jer at have overnat i et telt i 6 måneder? Og så er det det her, der er ens telt. Det er jo helt vanvittigt. Vi kunne slet ikke få armene ned. Vi var helt op at køre. Og gik og næver selv i armene hele tiden. Jeg synes, det lyder helt vildt, at I sidder faktisk og træder næsten som i en cykel, eller hvad skal man sammenligne det med, for at få fremdrift. I må da blive mega trætte i benene.
Jamen, du har større kræfter i benene, end du har i armene. Så på den måde, så kan vi holde til det i meget længere tid, end hvis vi brugte en traditionel pagaj til fremdrift, okay. Som vi også havde med. Okay. Men det er et rigtig, rigtig fint system og fungerer rigtig, rigtig godt. Men der var engang, I sejlede i 27 timer. Sidder I så og træder i 27 timer, eller holder I pauser? Vi holdt nogle enkelte små pauser, men så længe vi holdt pauser, så lå vi også bare stille, kom vi ikke fremad, fordi vi ikke havde vinden. Men vi havde vind 7 timer ud af de 27 timer. Så der var 20 timer, hvor vi brugte fødderne konstant, og så havde vi de her små afbrik, og hvor den sidste 5 timer havde vi vind konstant. Så det var godt, vi havde det til sidst, kan man sige, at vinden hjalp os der, men det var hårdt. Det var rigtig hårdt. Og I nåede igennem 7.300 kilometer, så var I der. Så var vi der. Der skulle ikke mere til. Det var en lang tur. Og ja, 7.300 km halvandet år tog det os at komme til Istanbul. Og så kommer vi til Tyrkiet. Det er 9. land på vores rejse. Det er stadigvæk godt vejr. Men på kort tid så ændrer det sig fra at være sådan her med shorts til at være efterår. Og vi skal til at have vores overlevelsesdragter på igen. Vi skal i overlevelsesposerne. Børnene synes ikke, det er sjovt. Det, der heller ikke er så sjovt, det er, at vi har ikke fået stemplet vores pas. Så vi er ulovlige immigranter i Tyrkiet i en måned. Og når vi kommer til havnene, så må vi ikke komme ud igen. Det ene havn her i hvert fald. Der kom vi ikke ud igen, og politiet kom ned. Og jeg skulle have et politiekskorte ud i byen for at handle ind, mens børnene og Susie var i havnen og ikke måtte komme med. Vi beslutter så efter det oplevelse, at vi skal ikke gå ind i et officielt havn igen, indtil vi når til Istanbul. Møder en masse venlige folk igen. Tyrkiet åbne og venlige, selvom de ikke har særlig meget. Og her, 3 dage før vi når til Istanbul, så har vi godt gang i den, og så har vi lige pludselig delfiner ved siden af os. Og så, mine damer og herrer, efter halvandet år, 7.300 km, så når vi til Istanbul. Og så skulle bådene hjem, og alle jeres udstyr skulle hjem. Hvordan foregår sådan en hjemtransport og alle de ting? Det er sjovt, du spørger mig om det, fordi det var ikke særlig nemt. Vi var illegale immigranter i Tyrkiet. Og den her historie har jeg faktisk ikke hørt i aften. Nej. Men det gør, at vi snakker med politiet, en agent og paskontrollen. Og de siger til os, at det eneste, vi kan råde jer til, det er at vende rundt og sejle tilbage til Grækenland. Og det betyder en måned sejlads tilbage. Det havde vi ikke lyst til. Så vi smed alt vores udstyr på en lastbil 3 dage senere, og så kørte vi til grænsen i Tyrkiet, tæt på Grækenland, sat alt i vandet igen, sejlede over grænsen, sneg os over grænsen tidlig en morgen, så vi ikke blev opdaget. Og så var vi tilbage i Grækenland, og i Grækenland så er vi tilbage i Europa, og så kunne vi få vores udstyr transporteret hjem, fordi nu var det inden for EU, og vi kunne selv komme hjem. Og så endte det med, at vi blev sponsoreret af BMW og kørte en elbil fra Østrig til Danmark. Ja, så sådan kom vi hjem. Nå, det var en sjov historie. Og så kommer I hjem, og så skal børnene i skole. Og så sidder der jo mange gamle bedsteforældre her og tænker, kunne de klare sig, da de kommer op i skolen igen? Det var slet ikke noget problem. De startede i en ny skole. Vi kom ikke tilbage til den samme skole. Og da de havde været der 5 dage, så sagde lærerne, at det var faktisk som om, at de havde gået i den her skole altid. Og der var slet ikke, de manglede ikke rigtig noget. Det eneste, de pointerede, det var, at vi skulle lære dem omkring klokkeslæt og ugedagene, fordi det kendte de ikke til. Det havde ikke betydet så meget. Nej, det betyder jo ikke noget, når vi var afsted, om det var mandag eller fredag, eller hvad klokken var. Det var fuldstændig meget, så det havde vi ikke snakket om. Nu er det 4 år siden, du var på den her tur. Har I været på nogle ture siden? Ja, det har vi. Ja, det var 4 år siden, vi startede, så det er 2,5 år, så det er sådan lidt over 2 år siden, vi kom hjem. Men så har vi været i Alaska siden da. 2,5 måneder, 2.000 km tværs gennem Alaska i kano. Året efter var vi 2 måneder sejlads i Middelhavet, så det snakker vi i 2017, og sejlede 2 måneder. Og da vi kom tilbage, så havde Interrail sponsoreret vores hjemrejse, så de gav en måned i tog
i hele Europa på første klasse. Og så kørte vi, så tænkte vi, så kører vi ikke direkte hjem. Så kører vi lige til Skotland først, så kører vi ned til Middelhavet igen, og så kørte vi hjem. Så det nåede, vi nåede lige at køre 16.000 km i tog også. Hvad sejlede I Middelhavet? Var det de der kajakker der? Det var en ganske almindelig sejlbåd. Okay. Vi kunne godt tænke os at lære at sejle faktisk. Kunne måske være et... Du vil gerne lære det nu. Jeg vil gerne lære at sejle i et rigtigt båd, ja. Fordi det kunne måske være et fremtidigt projekt. Nu har du fundet en ny skør ting at gøre her til sommer. Fortæl lige seerne om det. Ja, jeg havde tænkt, at jeg ville svømme rundt om Danmark. Ja, det lyder lidt skørt, og det er det også. Men jeg vil prøve at se, om jeg kunne være den første person til at svømme rundt om Danmark. Der er ikke nogen, der har prøvet det før, jeg tror, eller der er måske heller ikke nogen, der har tænkt tanken, men jeg synes, det kunne være spændende at lave et rigtigt eventyr i Danmark. Og så kunne jeg gøre det sammen med min mor, og det gør, at Susie og børnene kan få lov til at have en sommer hjemme i vores hus her på Sydfyn. Så tager jeg afsted med min mor, hun bliver supportbåd i en kajak, så ror hun ved siden af mig, og bliver den ældste dame til at runde Danmark i kajak. Kan man komme over nogle steder nede ved Tyskland? Man kunne godt svømme igennem Kielerkanalen, men det har jeg ikke tænkt mig. Så tænkte jeg på, om så kunne der måske smide en balje vand bag på en lastbil, og så med en dyse på, og så kunne jeg svømme, mens lastbilen den kørte derudad. Ja, du kunne finde på det. Ja, det kunne jeg. Men, jeg tror bare, vi stopper ved Flensborg. Så vi starter ved Tønder, grænsen til Tyskland, op omkring Skagen, over til København, ned til Lolland Falster, og så ender i Flensborg Fjord. Ved den første grænse. Det lyder vildt, og jeg kunne se en side, man kunne gå ind og kigge på, for at følge med i, hvad du egentlig render rundt og laver. Ja, det er rigtigt. Man kan gå ind på livetergodtfølgos.dk. Der kan man læse om alle vores ture, vi har været på, og også hvad der kommer til at ske fremadrettet. Ja. Og hvis man vil ind på de sociale medier og følge os, så skal man skrive den engelske version. Så skal man skrive Life is good, follow us på Facebook, og så kan man se vores daglige, næsten daglige opdateringer på, hvad der sker. Den bog, du har med i aften, er det den eneste bog, du har lavet, eller er der flere, eller har du flere i hovedet? Jeg synes jo, det kunne være meget spændende at skrive en bog omkring den her tur her til sommer. Om jeg har overskud til det, det må vi se, fordi det er en stor ting at skrive en bog. Men pt. Så er det den eneste bog, jeg har. Tak for en rigtig spændende aften, og fordi du gav dig tid til lige at snakke med os. Du må være dødtræt. Det er jeg ikke, men selv tak. Det var hyggeligt. Og det blev så enden på halvandet år i kajak og verdens længste. Tak, fordi I lyttede med.